179 mange mål op af en mand. Robert er morgen og Grette er ham. Ved at gose, når man kører på, med at gå ret på mål, og er umulig at slå. Du må have flaks, og med en ringe dog, hvis du skal have Jærens allerbedste lag. Mafia på dugnad i 1975. Gråsvarne og klubbhus, det vokste der frem. Så kom barne nummer to med ægte kunstig gras. Kommer her til klubben, skal være skikkelig stas. Det er gosen, når man kører på. Man går ret på mål, og er umulig at slå. Du må have flaks, og med en ringe dag, hvis du skal have en chance mod Jærens allerbedste lag. Mea Kosen! Mea Kosen!